Hej, jeg skal snakke om differentiabilitet, og det er, hvordan vi opdager, at en funktion eller en matrix er differentiabelt. Så jeg vil starte med at forklare først den endimensionale tilfælde, og derefter forklare den multidimensionalt, hvor vi arbejder med matrixer og vektorer. Så vi skal tage fat i vores lineapproximations ligning, og den siger så, at vi har f af x plus h, som er approximativ, eller kan beskrives næsten som den differentierede x plus f af x gange h. Og det her det gælder kun for små værdier h i den endimensionale tilfælde eller lignende. Så det vi gør nu, det er, at vi skal definere vores fejled, og så se, hvordan det opfører sig, når h kommer 0. Så det vi gør, det er, at vi definerer den først. Så vi kalder den r af h. Og den skal så være lige med vores funktion, og så minus vores approximative værdi. Så f af x plus h minus f mærke af x minus fx gange h. Og hvordan ser vi så, eller hvordan opføres den her funktion sig, når h kommer 0? Så vi skriver så, at h kommer 0, og så siger vi, at fx minus f mærke minus fx gange h divideret med h. Det skal så være lige med 0, det er en betingelse. Og så definerer vi lige den her led til at være c, som i det endimensionelle tilfælde, det er så et tal. I den multidimensionale, det svarer så til en matrix. Så vi siger, at funktionen er differentiabelt, kun hvis der findes et tal c, som eksisterer, når h kommer 0. Og der kan vi allerede se herover, at når vi så dividerer med h, så forsvinder så den her h herover, og så får vi så, at man lige skriver ned, og det her det er så lige h kommer 0, og så f x plus h minus f mærke af x divideret med h. Minus c er lige med 0, og hvad sker der så, når vi rykker c herover, så får vi selvfølgelig, at det her udtryk, som vi bare kan kalde for f mærke, er lige med c. Når vi snakker om det multidimensionalt, så vil vi faktisk betragte vores fejled til at være en matrix. Eller tage fra... en matrix. Jeg sletter lige det her. Men når vi arbejder med matrixer, så har vi normalt meget mere information og flere variabler, vi skal arbejde med. Så vi skal være opmærksom på, at den her, den indeholder RI'erne. Og hvad sker der så, når vi har de her RI'erne? Så betyder det, at vi har flere fejlede i en funktion, som vi skal holde øje med. Og der er det vigtigt, at vi har vi holder øje med den her trekants ulighed, som så siger, at de enkelte koefficienter, som udgør det er en vektor, det vektor r på, så det retter L i. Så det her er en vektor. Så der gælder det så, at i'erne skal være lige med eller mindre end længden af vores vektor. Ellers så passer det ikke. Altså, hvis man lige skal forklare, hvordan det her det skal være, så må det gælde, at vi har en trekant herover, og så har vi en, lad os nu kalde den 12, og så har vi, lad os lige sige, at 6 og 5. Så hvis vi har to
forskellige længder herover, så vil vi kunne aldrig danne en trekant. Med mindre at vi har de samme længder, eller at de er større, så vi får en vinkel.